Lige inden vi går i gang, så skal jeg lige sige, at denne video er betalt og sponsoreret af Det Dårlige Selskab. Det ændrer dog ikke på min personlige holdning, da jeg måtte sige lige hvad jeg ville, og ja, nu ved I det. Så lad os gå i gang! Da jeg gik ind i min stue, opdagede jeg, at jeg havde fået besøg. Eller rettere sagt, Dårligt Selskab. Yeah! Hej venner, velkommen til endnu en omgang Tom Michael Tager Styring. Denne her gang er det lidt specielt, fordi jeg kigger på et kortspil! Ja, for en gang skyld andet end fucking børnespil, mand! Det Dårlige Selskab er skabt af to nørder, som har lige så dårlig humor som mig, så det er ikke for sarte sjæle det her. Men siden du allerede er på YouTube, så ved du, at de fleste kommentarer enten handler om cancer eller blegemiddel. Ved første øjekast ligner spillet noget, der er taget direkte fra en slikbutik. Specifikt i Nordvest. Der er nogen frisør. Rip slikbutik. Men I tænker sikkert, hvad går spillet mon ud på, Michael? Ja, vi kunne bare læse bagsiden af æsken og finde ud af det. Det Dårlige Selskab er selskabsspillet, hvor det handler om at skabe akavede, absurde og komiske scenarier sammen ved at kombinere spillets kort, skaber deltagerne sjove og overraskende sætninger og situationer. Så hvis I føler, at spillet virker bekendt, så har I sikkert ret, da spillet kort sagt er en dansk version af det verdenskendte spil Cards Against Humanity. Men hvor Cards Against Humanity blev promoveret af The Ellen Show, så fik Det Dårlige Selskab sin tv-glorie af Nikita Klæstrup. Som ikke kunne reglerne! Så derfor bliver jeg nødt til at fortælle, hvad reglerne går ud på. Der er minimum 3 spillere ved bordet. En af dommeren og de andre spillere op mod hinanden. Dommeren læser et pointkort op, som for det meste har en sætning med et blankt hul, der skal fyldes ud. De andre spillere vælger så et af de 7 sorte kort, de har i hånden, de mener, der vil få dommeren til at grine mest. Dommeren modtager kortene. Anonymt, Nikita! Du skal ikke favorisere din modstander, Nikita! Og dommeren læser dem så op en efter en og vælger det kort, som dommeren selv synes var sjovest. Spilleren, der spillede kortet, afslører sig selv og får pointkortet. Det betyder, at spilleren får et point. Det er selvfølgelig de enkle regler, så man kan sagtens ændre på dem, som man vil, så vi kan jo ikke være helt for hårde mod Nikita, vel? Jo, det kan vi sagtens godt, for hun er faktisk det sjoveste i spillet. Overraskelsen. Selvom når man læser alle kortene op, så ved man ikke, hvem der har lagt dem ud. Så når man finder ud af, at tante Olga har lagt et kort ud, hvor der står en halvfed pik på, jamen så er det der overraskende af, at der kommer sådan et kort fra den person, du forventede mindst. Plus, at den person har lige så sort humor som dig. Halvfed pik. Spillet har også specielle pointkort, der enten kan hjælpe eller forværre dit spil. Personligt bryder jeg mig ikke om den, men som sagt før, det hele er valgfrit. Og hvis man bare vil gøre spillet simpelt for en senil farfar, så bare læs de speciale kort op, uden at bruge deres egenskaber. De kan sagtens bruges som almindelige pointkort. Men okay, det var sådan spillet fungerede, men er det rent faktisk godt? Som sagt før, den korte beskrivelse af spillet var, at det var Cards Against Humanity på dansk. Men det lange svar forklarer mere. Sandsynligheden for, at man forstår flere af referencerne og kan grine lidt mere af de kort, man har på hånden i Det Dårlige Selskab, er meget større. Stort set alle kan være med, hvis de har humoren til det. Seriøst, visse kort kunne jeg bare ikke fatte, de fik lov til at beholde i spillet. Men samtidig, de selv samme kort fik både mig og mine venner til at skralde grine. Ja. Testen på ærten blev der gemt Puk Elgård under madrasserne. Men det er netop det vigtigste, at du har nogle venner eller familiemedlemmer, som der kan håndtere humoren, fordi det er ikke særlig sjovt at spille et spil, hvor nogen bliver meget let frastødt. I stedet for kul varmer satan nu helvede op med en snaksalig autist. Generelt så er jeg et sukker for partyspil, eller generelt bare brætspil. Jeg elsker Game of Life, jeg elsker Ludo, jeg elsker det her spil. Det er simpelthen skide skægt, og jeg synes altså, at alle burde altså tage og give det en chance. Og det siger jeg altså direkte fra hjertet. Jeg siger det ikke, fordi jeg har penge i lommen, men jeg siger det direkte fra hjertet. Det er et rigtig sjovt spil. Men hvis I nu ikke er helt overbevist, så har jeg heldigvis et link nede i beskrivelsen, som der fører dig direkte til et helt almindeligt spil, som jeg spillede på Pixel TV-kontoret sammen med nogle venner. Vi sidder bare og tager en helt almindelig runde op til 3 point, og det går lidt kaotisk til sig. Men i hvert fald, klik ind, se videoen, og så håber jeg i hvert fald, at du har en bedømmelse om, det er et spil, som der er lige noget for dig. Ellers... Jeg håber, I nød videoen. Husk endelig at like og subscribe. Og så også lægge en dejlig kommentar, fordi så bliver jeg meget glad. Især skriv, hvad jeg ellers skal anmelde. Og så ses vi selvfølgelig næste gang. Hej hej! Hello, and thanks for watching this video. Remember to like and share this video with all of your friends. And subscribe to Son Michael for more awesome videos and reviews. Have an awesome day, and remember to drink coffee.